Velkommen til Københavns Drengekor. Jeg hedder Carsten Seier Hansen og er dirigent for koret. Går du i anden klasse, og har du lyst til at være en del af det musikalske og sociale fællesskab, det er at synge i drengekor, skal du se med her. Hvert år efter sommerferien starter der 3 klasser her på skolen, og alle drenge fra de klasser skal synge med i Københavns Drengekor. Se en flot lyd, der kommer. Så klapper jeg nogle rytmer, som I klapper efter. I januar er der optagelsesprøver, hvor vi prøver drengenes stemmer, både i gruppe og enkeltvis. Bliver man optaget på skolen, starter der så et forløb, hvor man i 3. og 4. klasse træner med sanglærere, mest sammen med sin egen klasse, som består af både drenge og piger. I 5. klasse skal man begynde at synge i Københavns Domkirke hver søndag morgen til gudstjenester. Når man kommer i 6. og 7. klasse, er man så optaget i Københavns Drengekor og begynder at synge rigtig mange koncerter, både i Danmark og rundt omkring i hele verden. Tak for nu, ikke også? Når stemmen på et tidspunkt går i overgang i 6., 7. eller 8. klasse, overgår man til andre tilbud end Københavns Drengekor, som også findes på skolen. Mandag den 15. november kl. 16 holder vi åben hus her på skolen, hvor du kan komme med din far eller mor og se, hvad vi laver. Frist for tilmelding til optagelsesprøve er mandag den 29. november. Håber rigtig meget at se til åbent hus.